Og så sad jeg jo og googlede, kunne man sige, skulle jeg sige, de muligheder, der er for at få en udsendelse. Og så fandt jeg et skønt sted i verden, som jeg tænkte, hvis jeg skal afsted nu, så skal det være der. Så de to første udsendelser var jeg en ung konstabel, der lige var færdig med min værnepligt og 20 år gammel, og der var det jo en del af oplevelsen, tror jeg. Jeg skulle ud og opleve verden. Og måske også med en eller anden form for ideologi om, at jeg kan gøre en forskel. Så det tror jeg måske også lå i det. Jeg har været udsendt i Kroatien i 1995. Da det halve år var gået, så blev vi sendt til Bosnien i 6 uger, og det tæller jeg som min udsendelse nummer 1,5 næsten. Og da jeg så har været der i 6 uger, og alle de andre tog hjem, så valgte jeg at sige, at jeg tager gerne et halvt år mere. Så efterfølgende kom positionsskole, officerskole og alt muligt andet, så der gik i virkeligheden næsten 10 år, inden jeg i 2005 tog til Irak på hold 5, som det også hedder. I 2008 tog til Afghanistan, og ikke den del af Afghanistan, som I måske hører mest om, men det hedder Faizabad, som ligger i det nordøstligste hjørne af Afghanistan, og som er en anden oplevelse, tror jeg, end det, man har fra Helmand og Kabul og andre. Det har utvivlsomt været rigtig hårdt for min kone hjemme. Det er der ingen tvivl om. Og fylder måske også stadig noget i dag i virkeligheden. Ikke? Men for mig, så var det en investering i at få det der klaret, således at jeg kunne være almindelig soldat herhjemme i en håndfuld år, mens børnene i øvrigt var små og skulle opdrages og gå i skole osv. Vi blev enige om, at lad os få det gjort nu. Og så sad jeg og googlede, skulle jeg sige, de muligheder, der er for at få en udsendelse, når man nu melder sig selv. Altså man kan jo vente, til man bliver prikket, eller man kan melde sig selv. Og så fandt jeg et skønt sted i verden, som jeg tænkte, hvis jeg skal afsted nu, så skal det være der. Og så viser det sig så, at der var et dansk kontingent på 21 mand, sammen med et tysk PRT, Provincial Reconstruction Team, tysk i den provins, der hedder Badakhshan, i det nordøstligste Afghanistan. Faizabad hedder hovedbyen. En af de formodentlig smukkeste hjørner af verden. Tæt på klipperne, så højere som muligt, så skulle vi være i stand til at passere. De kørende patruljer kørte ud i de fjerne hjørne af den her provins, for ligesom at besøge den næste landsby, og den næste landsby, og den næste landsby. Det er ligesom for at vise, at vi er til stede, og for at bevise, at NATO var til stede i hele Afghanistan. Og for at få en fornemmelse af, er der nogle sikkerhedsproblemer? Er I den her landsby, er I udfordret af nogen, der kommer og terroriserer jer hver anden uge, eller stjæler jeres for, eller hvad det skulle være? Vi er jo dybest set, tror jeg, fuldstændig ligeglade med, hvem vi var og hvorfor vi var ankommet. Jeg tror, mange af de mennesker derude, vi er jo helt ude i så fjern en del af verden, at altså, alle kvinderne er jo i burka, og mændene bestemmer det hele, og fuldstændig klassisk i virkeligheden. Jeg tror ikke, at de heller føler sig som en særlig del af Afghanistan. Jeg var alligevel overrasket over, tror jeg måske, hvor primitivt det var, hvor fattigt det var. Jeg var også alligevel overrasket over, hvor forskelligt det så var. Så kom vi helt op til grænsen til Tadsjikistan, og som var en flod på det sted der. Så kommer man til et samfund, hvor kvinderne ikke bærer burka, og hvor børnene går i skole, også pigebørnene går i skole, og som måske i virkeligheden er et samfund, som selvom de hører til i Afghanistan sådan geografisk, så vender de sig mere mod Tadsjikistan, altså det tidligere Sovjetunionen eksempelvis. Og det var interessant at se, at lige på den anden side af den her flod, som kun var 200-300 meter bred, og hvor der var en bro, som selvfølgelig var lukket, så kunne man se ind i Tadsjikistan, og der kunne man se, at de havde en motorvej og en gadebelysning og nogle butikker med lys i og sådan noget. Altså, jeg tænker, det må være mærkeligt for den afghanske befolkning, at de kan stå og se over den her flod og se, at der er noget andet derovre, men de er uden mulighed for at komme derover og altså vinde på det. Altså, det er jo en forståelse af, hvor forskellige tingene er ude i verden. Og det giver mig måske også en undren over måden, vi måske gør tingene på. Altså, NATO tager ind i Afghanistan, nu skal vi demokratisere Afghanistan og spide Taliban ud, og pigerne skal i skole osv. Det er jo alt sammen ædle og noble formål. Men man så kan konstatere, at når man kommer langt ud i periferien, altså, så betyder det jo lige præcis ingenting. Så på de første udsendelser er man en ung fyr, der søger nogle oplevelser og har en eller anden form for ideologisk tilgang til det. Når man så bliver professionel soldat, så det at være udsendt, det er jo en del, og også en tvungen del af jobbet. Og der må jeg erkende, der tror jeg, at jeg tænkte mindre på børnenes tarv. Altså, min kone er jo trods alt hjemme, og en god mor, og så tænkte, det skal hun nok klare. Og det gjorde hun også. Men det har selvfølgelig været en hård omgang med 2 mindre børn, og manden langt væk. Jeg er meget betaget af sådan en smuk del af verden som det der.
men jo stadig med en dårlig samvittighed over ikke at være derhjemme. Altså. Ja, det synes jeg er en svær udfordring. Altså. Jeg synes ikke, det er nemt at være udsendt, når man har børn. Og jeg tror, det er sværere. For mig vil det være sværere, jo ældre jeg bliver. Når det bliver min tur næste gang, vil det formodentlig være mindst lige så svært, som det var forrige gang.